Husk at trykke på subscribe, og så den der klokkesæt ikonet, sådan, så når jeg laver en video, I får den. Okay, bye bye. Brormand! Hvad så? Hvorfor? Hvad er det galt? Nej. Åh, jeg har noget på hjertet. Okay. Jeg har noget på hjertet, jeg skal indspille den lige nu. Okay, bror. Jeg spil den shit til dig. Okay, brormand. Ikke så meget sniksnak. Vi går bare til den her, vi okay? 2,45 på en hånddag, en lille hånddag, bedre Toyota. Langt på en million på et døgn, er svært på min børn, jeg gav dem til min young bro. Sag hold dig væk fra den gade, hold det helt ren, hold det helt hånddag. Du har en grund til at være herude, har tænkt på dit navn og tænkt på dit G-Labs. Nighttime på mit ski mask, til du sprayer op som min bilvask. Langt på en million på et døgn, er svært på min børn, jeg gav dem til min young bro. Sag hold dig væk fra den gade, hold det helt ren, hold det helt hånddag. Langt på en million på et døgn, er svært på min børn, jeg gav dem til min young bro. Sag hold dig væk fra den gade, hold det helt ren. Vent lidt. Yellow woman. Jeg kommer igen næste uge, okay? Koran, du bliver til noget, brormand. Ej, det er ikke fordi, jeg er bange for dig. Jeg ved, du bliver til noget.